Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Lorentzen, come back, kan vi jo tillade os at sige nu. Det lykkedes ikke sidste weekend, men i dag der kom du på banen 72 minutter. Hvad sådan tænkte du? Åh, jeg var sgu ikke fuld. Du snakker bare. Ja, okay. Jamen, jeg tænkte, jeg var bare glad. Ikke lettet, vi skulle selvfølgelig gøre en opgave, men jeg er jo sindssygt glad, og som jeg også fik at vide 1000 gange, inden jeg skulle ind og nyde det, og det gjorde jeg også. Men det var ikke uvant, men man skulle lige ind i det. Så halvanden års forberedelse, og selvom man er 28 og har prøvet det mange gange, så er det lidt anderledes. Det går lidt hurtigere, når man sidder og ser det på tv, og man skulle lige ind i det, og benene skulle lige følge med, og tankerne skulle passe, ikke? Så det var nyt, men flere minutter, så blev det kun bedre. Var det sådan den klassiske, du ved, med sommerfugl i maven og alle den slags ting, eller var de, dem har man ikke, når man er nødt til? Nej, jeg vil faktisk sige, at det var ikke så slemt. Og jeg tror også lidt bevidst, at jeg har gået og sagt til mig selv, at nu er jeg også blevet ældre og fået noget erfaring, men at jeg skulle bare lade være med at tænke over så meget, og lade være med at have de sommerfugle, fordi jeg bare glæder sig over at være inde, men ikke den der sommerfugles-nervositet, der gør, at man også går ind og bliver påvirket lidt i spillet. Nu skulle jeg jo ind som en af de ældste, den der meget unge trup, ind og prøve at vise lidt erfaring, når man blev sendt ind til sidst. Det gik jo meget. Ja, det er altså fra 1-1 til 2-1, og det gør det nemmere, når man løber rundt derinde, men jeg synes, holdet leverer en skide god præstation, og vi formår at blive ved i alle de 90 minutter, just det ekstra. I stedet for at falde tilbage og blive passiv, som vi gjorde til tider mod Esbjerg, og så også koster. Så jeg synes, at vi holder os til planen, og kunne også godt have lukket den til sidst, men det skete så ikke, men vi vinder 2-1 stadig, og det var fedt. Nu er det tredje kamp ud af de her fire, vi har spillet, hvor vi ligesom kommer bagud og så kommer tilbage. Hvad er det, vi har fået bygget op her, som vi nu fungerer? Forhåbentlig noget. Jo, hvis vi vinder hver gang, så er jeg sådan set ligeglad, hvis vi er bagud, men vi må godt være foran at vinde næste gang. Men vi har i hvert fald fået bygget noget tro op på os selv, så vi blev stærke i og med, at hvis vi nu skulle komme bagud, så ved vi, det kan lade sig gøre. Det havde været noget andet, hvis vi havde vundet alle de tre kampe her og kun havde været foran, og så ville vi pludselig komme bagud i en kamp, så er det ikke sikkert, at troen var den samme. Men igen, hvad ville du helst have haft? Nu har vi i hvert fald 9 point, og det er jo det, der tæller. Men vi ved, at kommer vi bagud, så kan vi komme igen.